Help me! Help me! Jeg er bange. Ej, jeg gik ned. Shit, han slår hårdt. Op igen. Han, op igen. Han lader med sniper. Ej, hvad fanden er det? Han skyder mig med. Der kommer tre ned ad trappen nu. Eller tre efter. Hvad fanden skyder han med? Er det en sniper? Han løber med sniper. Nej, det kan han ikke, for han er sindssygt tanky. Oh wait, he left. Hvad er det? I kælderen eller oppe på jorden? Ovenpå. Okay, hvad sker der der? Øj, han er langt nede, ham der er 5 uge. Han kommer rundt, Han er nede. Han er død. Kommer ind med ham. Det er ham der er joked, han er sindssyg. Han kan ikke gøre så meget skade. Ja, han tog 3-4 eller meget på et skud. Han løber rundt med en skyder. Og til gengæld så cheater, cheater. Han er mega tanky. Cheater, cheater. Yeah, absolutely. I got you on video. Ja, Seekers. Han er her. Han skyder hårdt, gør han. Det er ham, der er Jotvo. Han tager ikke noget skade. Dernede. Og han kan ikke dø. Og han har da taget lidt skade, har han ikke? Jo, der bliver han bare. Ja, okay. Fordi et skud, så fik han bare mig. Bløder. Cheater! Yeah, I see you, cheater shit.